Afsted! Monster? Nej, vi tester reparationerne. Hvordan går det, Mark? Hvad tror du, mor og JJ laver? Skal jeg ikke ringe? Nå, så nu skal du puttes med godnat-historie. Kom nu, fokuser! Ja, ja. Det virker. Bare stop nu. Mor siger, hun arbejder sent, men hun elsker os. Det er kodesprog. For en date. Ja, men det lyder som om, det går rigtig godt. Hey! Jeg siger bare, at man ikke kan stoppe naturens gang. Jeres mor er jo en meget attraktiv kvinde. Åh, hvor du ulækker! Det er min mor, hvordan kan du sige sådan noget? Gutter! Holdet må ikke blive distraheret, okay? Jeg bliver ikke distraheret! Gutter! Giv mig den! Nej! Gutter! Skrev hun, I skulle hilse mig? Slip nu, Mark! Gutter! Nej, hey, du hjælper ikke! Gutter! Slip, Spider! Hvad? Jeg kan ikke blive ved med det her! Giv mig telefonen! Nej, det er min! Den er fælles! Åh, ikke lige nu! Ikke lige nu! Slås mod os! Channel.